Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. I dag er det fredag, og turen den går simpelthen til Norge. Grunden til, at vi skal til Norge, det er faktisk fordi, at min storebror er flyttet derop med hans lille familie. Hans kone er fra Norge, så nu er de altså flyttet derop. Vi har ikke set dem siden jul, så nu tager vi altså op og besøger dem. Og så kan vi også lige se, hvordan de bor andet end på FaceTime. Så det bliver altså mega hyggeligt, og Alma hun skal op til sine små kusiner. Ja, det er også længe siden, du har set dem, ikke? Glæder du dig til det, skat? Vi har valgt at flyve derop i stedet for at tage færgen. Det kunne man også, men færgen tager sådan noget 12 timer, tror jeg. Så vi flyver altså fra Kastrup, og vi skal ud af døren lige her om 10 minutter, tror jeg. Vi kan se. Ej, et kvarter har vi. Plus minus, der er lidt ekstra tid, hvis det er. Men vi skulle meget gerne køre afsted her med kvarters tid, og Alma hun er lige vågnet, så hun skal altså ind og tøj. Jeg stod lidt op før alle de andre, så jeg har altså lige været ude og gør mig klar også for tøj på. Så nu skal vi sådan set bare have gjort Anna klar. Hun skal have lidt mad. Jeg tror, vi holder ind sted også og køber noget. Åh, du er træt, skat. Gabe. Nej, jeg tror, vi holder ind et sted lige og køber noget kaffe og noget morgenmad til Simon og mig. Og så skal vi ellers bare have gjort Anna klar, som sagt, og ud og have lukket de her kufferter. Jeg har jo seriøst været i gang med pakke i går. Dut. Bedre sent end aldrig, og nu er der altså kufferter klar her. Så de skal lukkes, og så skal vi sådan set bare have pakket det hele ud i bilen og køre afsted mod København. Se om vi kan få pakket vilde gave med. Den kan lige akkurat være der. Er du klar til at lukke mor kufferten? Så er vi klar. Er du ved at rive det hele ud igen, skat? Det er jo dit legetøj, jeg har pakket. Ja, hvorfor ligger det nede i posen? Så er kufferterne og vores klapvogn og det hele pakket heromme. Alma, hun er lige sat ind, så vi er altså bare klar. Kuk, kuk. Må jeg sidde her med dig, skat? Vi kan lige tage den her ned. Så klikker vi den der op. Er du klar til Norge, eller hvad? Ja. Ja, det er kameraet, ikke? Prøv at sige det, Alma. Hvor er du så? Så kører bussen altså, og vi husker at låse døren, ikke? Nu smutter vi til København, og så går vores flyver altså klokken 12.35 eller 25. Så er det også et virkelig dejligt tidspunkt i forhold til, at vi har ikke været sådan mega tidligt oppe og sådan noget. Og klokken den er lige nu 08.13. Vi lige kørt 13 minutter for sent, men jeg tænker, at vi skal nok nå det hele. Vi er lige stoppet ind her ved Nyborg og køber lidt morgenmad. Nå, hvad skal vi have? Du skal bare have en hvad? Americano? Så er vi altså retur i bilen med kaffe og alt muligt forskelligt lækker. Jeg har simpelthen købt nogle teboller til Alma og jeg, og så er der også lidt croissanter. Kunne du tænke dig mere bolle? Værsgo. Var det lige noget for dig? Haps. Lige nu der siger GPS'en, at vi er der klokken 10.06, og vi skulle være der sådan der klokken 10 for at være der. Så er vi der også 2,5 timer før, så det passer altså ret godt det her. Og nu er vi altså på vej mod Storebælt. Så det her, det kører seriøst bare, og nu vil jeg få spist mig noget morgenmad, for jeg er mega, mega sulten. Hvad tænkte den her? Vi er ved lufthavnen her om 10 minutter, og tålmodigheden er ved at slippe lidt op her i bilen. Alma har ellers klaret det virkelig, virkelig flot, så jeg kan godt forstå, at hun gerne starter ud af den her autostol. Lige nu sidder jeg lige på at underholde hende med en lille snack her. Er det lækkert? Ja. Vil du tænke dig mere? Du er en lille snackmonster, ikke også? Vi har seriøst lige en god snackpose med her, hvis det skulle gå helt galt. Så det er i hvert fald altid godt og vigtigt at have med. Så er vi altså nået til lufthavnen, og det regnede lige udenfor, så vi er lige blevet ret våde. Vi er lige kommet indenfor nu herop, og jeg ved ikke lige, hvad du laver, når du skal have den der på. Vi skal have fundet ud af, hvor vi tjekker vores kufferter ind. Vi skal flyve med Norwegian, så vi skal lige finde ud af, hvor de holder til. Hov, kan man ned her faktisk? Det var virkelig smart. Så kan vi få vores bagagemærke herop. Så blev vores kufferter og vores klapvogn tjekket ind, og nu er vi altså klar til security. Det er indtil videre gået virkelig smooth, og når vi har Alma med på armen, så får man jo sådan lidt fast track, tror jeg det er. Det er altså virkelig smart, når man rejser med en baby, så man ikke skal stå i mega lange køer, hvis der er det. Så er Alma placeret, og vi er lige ved at putte vores bagage op på den her lille. Vi har lige været igennem security, og det gik seriøst så godt. Folk var bare så søde der. Så nu ruller vi igennem tax free. Er du klar? Vi skal starte ud at flyve. Så ruller vi, skat. Måske at finde en creme. Og den ruller skævt, den her. Dut, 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 dut. Der er mange ting at kigge på her, hva'? Det er spændende.
Ja, har de fundet lidt ting her i tax-free? Den her har jeg i stor, så jeg havde lige brug for den i en lidt mindre version. Jeg har nemlig ikke taget den med. Og så har jeg altså fundet den her, som en af jer anbefalede mig, i stedet for den, der hedder Duo Plus. Så prøver jeg altså lige den her i stedet. Det er lige det, vi har fundet indtil videre. Og nu tror jeg, vi skal finde lidt at drikke. Nå venner, vi har lige fundet en tom gate. Vores rigtige gate er lige derhen af, men der sidder bare lige lidt mange mennesker. Og Alma, hun ligger altså lige her ved siden af mig og sover. Er hun ikke nuttet? Hun falder i søvn i Simons arme, og så har vi bare lige sat os herind. Jeg har lige fået taget et lille billede, og så kan Alma lige væk her og sove. Der er også lidt mere roligt her. Vi skal flyve om en times tid, så nu har vi lige lidt tid til at sidde her. Og Alma har tid til at sove hendes lur, inden vi skal op og flyve. Så det er altså meget dejligt. Vi har jo lige været forbi lavkagehuset. Jeg har købt lidt frokost, en lille kaffe til Simon. Så det vil vi altså sidde her og spise nu, mens Alma hun sover. Jeg tænker også, at jeg skal have kigget på de billeder, som jeg lige har taget af mig, og så skal jeg have postet et af dem. Så det er så langt så godt. Jeg skal faktisk lige finde et sted, hvor jeg kan oplade min computer, for der er næsten mere strøm. Og jeg tænkte, at det kunne være lidt fint, hvis jeg kunne nå at redigere noget faktisk. Så jeg tror lige, at jeg finder en stik kontakt og sætter den til opladning. Guk, guk. Hvem var det, der vågnede fra lur? Skal du op til mor? Store pige. Var det en dejlig lur? Du vågnede og klappede, ikke også? Ja, du var så glad. Er du frisk og veludvilet til en god flyvetur? Flyveturen tager faktisk kun en time og 20 minutter, så det er næsten ingenting. Og det er tredje gang, du skal ud og flyve. Femte gang, jeg skal komme hjem igen. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Tredje rejse. Simon og jeg, vi snakkede lige om, at Alma hun har rejst mere, inden hun er blevet et år, end vi nogensinde har gjort, inden vi blev voksne. Ja. Du er en lille rejsebaby. En lille 45 minutters lur. Nå, jeg tænker, vi er lige ved at pakke sammen, og så skal vi over til vores gate. Klokken den er 12, og vi skal flyve her 12:25. A4, ja. Så er vi kommet op i flyveren, og vi har lige fundet vores plads. Kigger du lige ud af vinduet? Som sagt, så er det jo ikke en særlig lang flyvetur, så det kommer sikkert til at gå så fint. Så blev Alma altså lige spændt fast. Og røg bogen ned. Mariehøn. Hvor fru Mariehøn? Kukuk, der var hun. Hvor er herr Lau? Kukuk, der var han. Hvor er Elma? Kukuk. Oh. Kiki, der var Mariehøn. May we have your attention, please? Der er simpelthen sket det luksuriøse, at der ikke er fyldt i flyet. Så det vil altså sige, at... det jeg prøver at sige, det er. Det vil altså sige, at vi har de her tre sæder for os selv. Det er i hvert fald virkelig dejligt, at Alma lige har lidt mere plads at være på, fordi hun er en lille tornado. Smager det godt, Alma? Wow. Så er vi landet i kolde Norge. Der ligger seriøst sne udenfor. Så det regner. Nej, det regner ikke, og det skulle faktisk være solskin de her dage, så jeg tænker, det bliver virkelig godt. Og Alma, hun er lige blevet pakket ind i uldsutter og uldtrøje og hue. Nu skal vi ned og finde en bil. Først skal vi selvfølgelig lige finde vores kufferter, og så skal vi altså ned og finde en bil, vi har lejet. Vi har simpelthen lige lokaliseret vores lille lejebil her, og Simon han er altså lige ved at... sæt Almas autostol til. Det har vi nemlig booket til. Så der skal isofixen lige sættes fast. Det er da bare fornemt det her. Og så skal vi have fyldt bagage ind i bagagerummet. Hold da op, så blev vi da virkelig lige installeret her i bilen. Det tog også lige sin tid, fordi sælerne på autostolen kunne vi simpelthen ikke lige regne ud. Men det hele virker nu. Alma hun sidder godt spændt fast herovre. Og nu er vi altså på vej hjem til min storebror og børnene. Hans kone Ida hun er på arbejde nu her, så hende ser vi altså først i morgen. Men så tager vi altså hjem og hygger med de andre. Og det er jo sådan, at de ikke rigtig kan være med her på videoen. Så I kommer også ikke lige til at se dem. Men jeg skal selvfølgelig nok få filmet en masse andet af os andre og vise, hvad vi går og laver. Jeg tænker også, I skal have en lille hotel room tour, når vi finder vores hotel her i aften. Og så når vi er sammen med dem, så du rykker da godt nok tilbage. Jeg meget du ligger jo nærmest ned. Simon han sidder og synes helt nede på gulvet. Nå, så kører vi på de norske veje her. Nej, jeg tænker også, når vi er sammen med de andre, så er vi også bare i det. Så det er nok heller ikke der, jeg lige får opdateret allermest alligevel. Men nu finder vi altså ud af at komme hjem til dem. Det skulle være nogle små, smalle veje, og vi skal over nogle broer, og
hvis der kommer modkørende biler et sted, så kan det være, at vi skal bakke og sådan noget. Så jeg er meget spændt på den her køretur. Det er heldigvis Simon, der kører, så det er ikke mig, der skal ud i alt det der. Kan I synes, lige se det der? Det er jo fuldstændig vanvittig udsigt, vi har, og nogle fuldstændig vanvittige bakker, vi kører op og ned af. Nå, men den siger altså, at vi er der om 6 minutter, og Alma, hun er faldet i søvn herover. Vi har endnu ikke holdt tilbage for nogen, eller bakket. Jamen, hvor er det vanvittigt her. Fuldstændig sindssyg natur. Ej, vi har godt nok aldrig oplevet noget lignende. Prøv at se. Okay, jeg ved slet ikke, om man kan fornemme det, men det her, der kan man i hvert fald ikke køre to biler. Prøv lige at kigge, venner. Så har vi bussituationen. Men vi holdt heldigvis et sted, hvor vi sagtens lige kunne holde ind. Og vi er der om 3 minutter. Så venner, nu er vi altså ankommet, og vi har lige fået lagt Alma herover i vognen og pakket hende godt ind, så hun ikke ligger og fryser. Hun sover nemlig bare lige videre. Og nu skal vi altså ind og sige hej til min storebror og børnene. Vi klipper lige til, at der er gået et par timer, når vi lige parkerede vores bil. Vores udsigt ser sådan her ud, og vores hotel ligger altså lige derovre. Så nu skal vi bare lige finde ud af, hvordan vi kommer derhen, og så skal vi også lige finde ud af lidt betaling for det her parkering. Klokken den er 19, og vi skal altså lige op og finde vores hotelværelse. Alma, hun sidder altså hernede og har også lige taget en lille lur her i bilen, ikke også, skat? Så hun er i dejligt humør nu. Kig efter far. Så har vi fået vores nøglekort. Så skal vi op og se vores værelse. Vi bor på 6. etage. Hej, skat. Vinker du? Så er vi ankommet til hotellet. Wow, der er en ørn. Ej, og dobbeltseng. Ej, hvor dejligt der er det fra start. Det plejer vi altid at skulle spørge om, fordi Alma, hun skal ligge lige med den. Og det her, det er vores udsigt ned til en vej. Så vi er indkommet, skat. Vil du ikke ud af klapvognen? Er du klar? Ja. Kan du se, det er den kæmpe store ørn? Ja, den kunne du lige få øje på med det samme. Hvad er det, der er deroppe på væggen? Hvad er det for noget? Er det bare glas? Ja. Vi skal da også lige ud og se herude. Det her, det er vores badeværelse. Godt med bordplads, det er altid dejligt. Og et kæmpe spejl, og jeg skal have den her jakke af. Er det lige der, du skal ligge og sove i nat, skat? Når du prøver at komme ned, hvor hun sidder. Jeg ved bare, hvor du skal have benene. Ja, lidt længere, skat. Ja, du skal lidt længere, så kommer du ned. Sådan der. Så er du der. Kan du komme hele vejen ned? Der er lidt langt. Bare han griber dig. Sådan der. Bum. Planen den er simpelthen nu, at vi lige vil smutte over i et center, der er herovre ved siden af. Vi er lidt lige over for hotellet. For det første så har Simon virkelig brug for noget hårvoks. Han har slet ikke mere, så det skal vi lige over finde. Og så ligger der altså også en butik derovre, som sælger Newbie. Jeg har glædet mig så meget, så jeg håber virkelig, at de har nogle gode sager. Det er et børnetøjsmærke. Jeg tror, det er svensk, men det forhandles altså ikke i Danmark. Man kan købe det inde på hjemmesiden i den butik, vi skal over til. Jeg tror, den hedder Kapal eller sådan noget i den stil. Men nu er der altså en fysisk butik, så der skal vi altså lige over og kigge lidt her, inden de lukker. Alle butikkerne lukker her om en lille times tid. Så nu går vi altså lige over og kigger lidt, finder lidt snacks og noget voks til Simon. Hvad hedder det? Krammerhuset? Var det det Kjersti snakkede om? Idas mor? Det kan altså godt være. Ej, prøv lige at se. Ej, det ser vildt fint ud. Hej! Ej, der er altså mange flotte ting. Vi er kommet ind i det her center. Det ser sådan her ud, og jeg har spottet butikken hernede også. Lad os se, om de har noget godt herinde. Gud, de har også dametøj og sådan noget. Se nu her. Så har vi altså Newbie som det første. Ej, men det er altså bare cute det her. Og de laver seriøst bare de fineste ting med de her flæser bagpå. Ej, altså. Det er altså bare nogle vildt fine ting. Nå, det skal jeg lige se lidt, om jeg kan finde noget her. Må jeg sige, du prøver solbriller? Wow, skulle du tænke dig på solbriller? Det var da fjollet. Okay, mor tager dem igen. Der var ikke lige sådan helt så meget, som jeg egentlig havde håbet på. Men jeg har lige søgt på Google, og jeg kan se, at der er noget hernede i Bergen by, hvor der står Newbie Gallery. Så jeg håber lidt, at der måske er lidt mere Newbie derinde. Jeg kan se, at de åbner i morgen fra klokken 9. Så der skal vi helt sikkert ned, fordi i morgen der skal vi have en sådan lille udforske shoppedag nede i byen, tænker jeg. Det tror jeg også lige, at jeg filmer til jer. Og så tror jeg nemlig, at vi skal ses med min bror og hans familie senere på eftermiddagen eller aftenen, fordi der har hans kone nemlig fri. Hun arbejder nemlig den her weekend. Så det er lidt spændende, men der skal vi selvfølgelig nok tage med i morgen. Og nu
der render vi bare lige rundt og kigger lidt herinde. Simon har åbenbart lige ved at prøve en jakke. Så nåede vi altså tilbage her på hotelværelset, og vi var lige inde i menu og handle lidt snacks. Tænkte lige, at jeg kunne vise jer, hvad vi har købt. Så her har jeg lige lagt det op, hvad vi fandt derinde. Der er lidt forskelligt chokolade, og så sådan nogle her. Så har vi købt nogle biler og en lille sodavand. Vi fandt også noget mere chokolade. Vi kan tydeligvis godt lide chokolade. Og så tror vi altså, at vi har glemt vores tandbørster, så nu købte vi lige nogle for en sikkerheds skyld. Jeg fandt også lige en tørshampoo, fordi det mangler jeg virkelig. Jeg har kun sådan en kæmpe størrelse derhjemme, så det er altså godt med en lidt mindre størrelse. Og så mangler Simon hårvoks, så han fandt den her, så må vi se, om den kan noget. Der er faktisk 3 for 2 på tandbørster, så jeg fandt også en lille baby tandbørste til Alma. Se lige, hvor nuttet den er altså. Med en lille løve på til dig, skat. Værsgo. Selvom du har jo ikke... Okay, det var du så lige glad med. Du har jo heller ikke nogen tænder endnu, skat. Alma, hun bliver 11 måneder nu her lige om lidt, og hun har seriøst ingen tænder endnu. Så dem går vi og venter spændt på. Vi kan godt se, at der er noget på vej. Men jamen, så tænker jeg, hun kunne bruge det her gumle noget til at gumle på, i stedet for, fordi hendes tænder klør jo ret meget, eller hendes tandkød klør ret meget. Og ellers så skal vi forhåbentlig inden meget længe bruge en lille tandbørste. Nå, men jeg tænker faktisk bare, at jeg vil afslutte den her vlog og sige tak, fordi I har set med. Vi vil hoppe i nattøjet, fjerne makeup, og så skal vi have puttet Alma, og så tænker jeg lidt, at Simon og jeg, vi skal have nogle snacks. Så min plan, det er jo at filme en vlog igen i morgen, og jeg ved ikke, om det nok bliver den sidste vlog herfra. Det tror jeg lidt, det gør. Så jeg regner altså med, at der kommer 2 vlogs her fra bagen. I kan hop ned og abonner, hvis ikke I gør det i forvejen, så kan I i hvert fald holde jer opdateret på, hvilke videoer jeg poster herinde. Og ellers er I selvfølgelig også velkommen til at hoppe ind og følge med på min Instagram. Der holder jeg også opdateret her fra vores tur til Bæven. Og selvfølgelig også en masse andet, jeg opdaterer omkring vores hverdag og sådan noget. Så ja, jeg tror ikke, der er mere at sige. Ellers så håber jeg faktisk bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!